kommet hjem fra skole. Jeg hjælper fette klemmer få. Så skifter jeg min nye fine kjole og løber ned i vores sko. Hvor må Peter nu er henne? Han er så god og fuld af mod. Han skal også altid rende. Han skulle vi kende. Nu ved jeg noget. Peter, kom ned og leg. Så skal du se, hvad jeg har her i posen. Fra mor, der kommer han til dig. Nu er jeg ked af mig. Peter, kom ned og leg. Det er så kedeligt at lege hver for sig. Skrive stil. Men mor, hun sagde, gå bare ned i gården og leg med Peter og Emil. Mor har fremmøde til middag. Det er en mand fra Langeland. Hver gang vores pige Ida, hun har sin fridag, så kommer han. Peter, kom med og nej. Så skal jeg vise dig, hvad jeg har fået af ham, min nye onkel Kai. De skal have ribbensteg. Peter, kom ned og leg. Mor ser, at ribben er ikke noget for mig. Så bliver jeg her. Mor, hun siger, at han der er.